Jimmy Morgan, jeg har lige fanget det her. Vi er ved at være godt igennem gruppespillet. Og din udenbare sådan, indtryk og reaktion på det gruppespil, du har været igennem her over i Herning? Jamen, jeg synes, det har været interessant. Alle VM har jo sådan sin egen historie, og der er nogen, der skuffer, og der er nogen, der ikke gør, og altid med den her store fokus på Danmark. Og selvfølgelig meget anderledes gruppespil, fordi vi er en VM-turnering i Danmark, så der har også været nogle indtryk uden for isen i byen som værtsland, værtby Herning, som har det her værtskab sammen med København, hvor der også er noget andet fokus. Men dybest set synes jeg er rigtig interessant gruppespil. Nogle af de store nationer svinger lidt måske. Og Danmark står i en perfekt situation, synes jeg, med 11 point efter 6 kampe. Det har man ikke prøvet før, at stå her med mulighed for at få 14 point, eller komme med lidt mindre. Men i hvert fald i en direkte duel mod Letland. Så jeg synes, det er Danmark har gjort det godt. Og det er klart, at jeg lader mig ikke skræmme af, at man kan sige, at indsatsen måske manglede lidt mod Sydkorea. Altså det var 3 point, der kom, og de rigtig gode indtryk, det skal ikke have lov til at forstyrre det, fordi den her havde vi jo 100 gange solgt, eller 100% solgt for et par uger siden, for at stå i den situation, at Danmark skulle spille en puljefinale på hjemmebane mod Letland for at komme i kvartfinalen. Så altså, jeg hæfter mig ved sejren mod Tyskland. Det kunne godt være blevet til 0 point der. Sejren mod Finland, det kunne også godt være blevet til 0, altså man kunne have stået med meget, meget mindre. Landsholdet har leveret rigtig, rigtig flot ved at vinde sådan en svær åbningskamp. Det skal man huske på hjemmebane, værtsland, en kamp, der er talt om så lang tid. Det er næsten ligegyldigt, hvordan det ser ud. Den vandt de altså. Og så en af de flotteste præstationer, måske den flotteste præstation i dansk landsholdshistorie mod Finland, fordi jeg synes, de spillede så godt i den kamp. De fortjente at vinde, og Finland coachede hårdt. Og ikke at jeg står her og taler nogle af de andre præstationer ned, men jeg synes faktisk, at det her landshold, måske, sådan hvis du kigger på det komplet, spillede noget af det bedste, der er set. Jeg gider ikke forholde mig til det største resultat nogensinde, men jeg vil sige, spillemæssigt synes jeg, det var rigtig, rigtig fedt at se, at man på meget, meget højt niveau kørte den her hjem. Og scorede til sidst, efter det bliver 2-2. Jeg synes, der er nogle omstændigheder i den kamp, som gør, at den viste, at det her landshold, det spillede den aften måske den perfekte kamp. Og vi har mange NHL'ere med, og det er noget af det stærkeste, vi kan stille. Vi er skuffet gevaldigt i OL-kvalifikationen. Hvad tror du, der lige er forskellen på de to turneringer? Den største forskel på OL-kvalifikationen her, fordi det er jo ikke så meget navnelisten, der egentlig er forskellen på de to turneringer. Men forskellen er, at den blev spillet i september. 1. til 4. september 2016, og her står vi altså i maj måned med folk, der er i topform. Og lad os parkere den der OL-kval, fordi jeg tror godt, man kunne have angrebet den lidt anderledes og lidt bedre, men forskellen var altså også, at spillerne de kom i forberedelsen til en sæson, og på vej i form, og uden kampform. Og her kommer de altså og skal mere time in form, og er jo ikke ude af form. De er måske lidt ude af kampform, når de er røde i slutspillet, men de kommer ikke fra havestolen. De kommer altså fra måske at pleje nogle småskavanker osv., men de kommer med en grundform. Og så kommer de også med en sult på VM på hjemmebane. Jeg siger ikke, de ikke var motiveret for en OL-kval, men der får de måske lige det ekstra til at komme i skarpheden. Jeg synes, der er noget timing i at få den her form, som de er lykkes med, fordi det har jo set lidt sådan okay ud, og måske heller ikke mere i optakten, men de var klar til den kamp mod Tyskland, som de skulle vinde. Så forskellen på OL-kvaler og det her, det tror jeg primært, det er tidspunktet, der bliver spillet på, og så har man faktisk måske også lært noget af OL-kvalen. Ikke at undervurdere noget. Jeg synes, det er to forskellige turneringer, men der er ingen tvivl om, at man måske godt kunne have taget den opgave lidt anderledes. Jeg synes ikke, det er helt det, man måske havde som opgave her, men du kan sige i hvert fald, at du havde noget af det pres ved at have et godt hold. Altså, havde de ikke vundet over Tyskland, landsholdsspillerne, jamen, så har vi haft en helt anden turnering, og jeg synes, jeg hæfter mig rigtig meget ved. Jeg har bare sådan en, det var en pissefær ishøjkamp at spille. Det var ikke sjovt for de drenge at stå derinde, jo det var det for på oplevelsen, men det var eddermame med en svær kamp at håndtere, og mange følelser, der skulle håndteres. Det synes jeg, det var mega sejt, at de kunne klare den der åbning. Også fordi, at de ved jo godt, om det var direkte eller i baghovedet, så ved de jo godt, at den forandrede alt. Også for VM-arrangørerne, for fansene, for deres egne muligheder. Der var så meget i den kamp, som gjorde den til en meget speciel kamp. Jeg synes faktisk, det er en af, altså jeg vil sige, det var ikke en ishockeykamp, det var en opgave, der skulle løses. Det er en af de bedste opgaver, at dansk ishockeylandshold nogensinde har løst, fordi der var så mange andre omstændigheder i den kamp. Så godt gået der, og så fik vi altså creme eller creme mod Finland, og Norge kan vi altid leve med at slå. Det er altid sjovt i en VM-turnering. Og Sydkorea var en pligtsejr, og var egentlig også stærkt at have 3 point på en off-day. Vi står med en stor grande finale. Vi sender live på TV2 og på hovedkanalen. Der er fokus på ishockey, og 11 point efter 6 kampe, og muligheden for selv at afgøre med et landshold, der har 3.000 NHL-kampe i bagagen.
det er et drømmescenarie, også for at holde liv i den her VM-turnering. Var det noget, du havde regnet med, at du overrasker over, at Danmark har 11 point nu? Ja, lidt. Fordi man har solgt dem for meget mindre. Det vigtigste var jo, det er jo de tre bonuspoint, kan du sige, kalder man bonuspoint, fordi man ikke behøvede nødvendigvis at få noget mod Finland, USA eller Canada. Man kunne godt leve med at stå med mindre. Formentlig havde 9 været fint, 8 måske, hvis det var alle de indbyrdes opgør, der var blevet vundet. Her tænker jeg selvfølgelig på ikke kun Letland, men Norge og Tyskland. Forhåbentlig havde man stået i en situation, hvor man selv kunne afgøre det ved at slå Tyskland og Norge, og det har man jo gjort. Så alt andet har været en bonus. Sydkorea selvfølgelig også, men dem regner jeg som 3 sikre point, fordi det skulle de andre også gøre. Men den her 4-nationsturnering, som vi har talt meget om også på TV2 Sport i optakt til under Letland, Tyskland, Norge, Danmark. Jeg sagde både i studiet og til drengene på holdet inden, så er det fint nok, de tre store nationer i toppen og Sydkorea, lad os tage dem ud. De her 4 hold, og jeg har gået med sådan en stilling med de 4 hold indbyrdes, kun i de indbyrdes kampe på min telefon og opdateret undervejs. Fordi det er... Det var det, der skulle afgøre, om vi kommer i en kvartfinale. Og det holder jo. Altså, det er en direkte finale mellem Danmark og Letland. Og det er det jo, fordi at Danmark nogle af de andre nationer også, men Danmark spillede Tyskland ud og brættet ret hurtigt, kan man sige. Og Norge har ikke haft niveau i den her turnering. Så det ender med at være Danmark-Letland, men fuldstændig som forventet. Så ved jeg godt, at kanadierne ligger og hænger lidt dernede, og de har tabt nogle kampe, og finnerne tabte både til os og smed også lidt i går. Mod tyskerne, men det ændrer ikke på, at det er de 4 hold indbyrdes der. Det var opgaven inden, og derfor er det stærkt at stå med 11 point her, med 3 uventede point mod Finland, som man faktisk godt kunne have stået uden. De har taget 8 point mod de hold, som der skulle tages mod, og de kan tage nummer 9, 10 og 11 i morgen, og så slut med historiske 14 point. Så det er en god situation, og kan man ikke slå Letland, så skal man heller ikke i en kvartfinale. De står selv med kortene på hånden, og med næsten 11.000 mennesker herinde, som vil hjælpe dem i morgen, så fed finale. Stærk ledelseshold, det er det, dem skal man have respekt for. Men Danmark har niveau til at slå dem, hvis de spiller en god kamp. Og nøgleordet for den her succes, hvis du skal sætte bord på det, hvad er det været? Nøgleordet? Jeg synes, det er lidt svært, fordi nøgleordet er selvfølgelig en NHL-forstærkning, det er der ingen tvivl om. Fra at det var Frans Nielsen, der var den eneste sikre, fordi Detroit ret hurtigt var ude af slutspillet, så er det jo endt helt perfekt. Senest med, at Bødker og Hansen kommer. Så der er ingen tvivl om, den forstærkning gør, at man kunne ikke have kommet så langt uden at få Oliver Bjørstrand spiller lidt uventet jo, kan man sige, med kontraktsituationen. Der er mange, der har givet sig til det her hold for den her VM-turnering. Men det er jo klart, det er jo ikke NHL'erne alene. Frederik Andersen er jo selvfølgelig en kæmpe, kæmpe part i det, og selvfølgelig er vi tilbage ved NHL der. Uden ham var man formentlig ikke kommet så langt her. Han viser bare et vildt niveau. Og kanadierne snakker, alle de store hold snakker om, givet vi havde ham, så ville vi vinde VM. Så god er han jo. Men jeg synes, de er lykkedes med, altså mod Finland igen, vil jeg sige, altså, det er stærkt ikke at være bag på noget tidspunkt. Udligningen til 2-2, få minutter før tid, finderne coachet benhårdt. Det er altså vist karakter at vinde 3-2 der, så der synes jeg, altså bare kigge på, hvem der sidder på bænken. Mads Christensen i seneste kamp. Morten Madsen har siddet der. Det er nogle af de mest rutinerede overhovedet på VM-holdet. Morten Poulsen uden for holdet ville være fantastisk her i de her kampe. Ham er der ikke plads til. Det er sindssygt gode spillere, som er uden for holdet. Det synes jeg fortæller meget godt om, at det her det er historisk stærkt landshold. Nøgleordet. Hvad har det været? Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal bruge den om nu. Kvalitet. Jeg synes, der er kvalitet på det hold. Stærkt hold på papiret. Jeg synes faktisk ikke udelukkende, at de har spillet på hypen og hjemmebane for det, de kunne bruge, men et nøgleord er også at kunne kontrollere det der. Meget imponeret over, nu kommer jeg tilbage til den tysklandskamp, meget imponeret over, at de kunne kontrollere det, fordi vi har set så mange hjemmehold, om det har været guldfavoritter, eller om det har været hold imellem, som er i midten af gruppen, som har kæmpet for at komme i kvartfinalen, eller bundhold, som håbede, de kunne klare nu det. Jamen, vi har set rigtig mange, der har skuffet på hjemmebane og ikke kunne klare forventningerne. Så jeg er faktisk meget imponeret over, at de har forvandlet det, fordi den største fare for Danmark generelt i det her VM har været at håndtere det her pres med her VM på hjemmebane. Uanset hvordan det går mod Letland, den er vi over nu. Det har de klaret fantastisk flot. Altså, de kan jo ikke vise sig i byen nogen steder, som de måske har brug for. De kan ikke sidde på caféen, og de kan ikke gøre de der ting, som man kan gøre andre steder. De skal aflevere billetter til alt muligt. De har familie, de skal se. Der er alle mulige, der hiver og flår. Kan du ikke lide det, fordi det er i Danmark? Det synes jeg er mega godt håndteret. Så jeg synes, de har formået at finde en god balance. Balance eller timing er måske det rigtige, fordi de har gjort det, der skulle til på de rigtige tidspunkter, og derfor står de fortjent med 11 point. Og den største, hvad skal vi sige, skuffelse ved det her VM, hvis vi endelig skal over i den kategori. Nu tænker jeg selvfølgelig ikke på Danmark, men sådan generelt. Største skuffelse,
du kan tage forskellige kategorier. Største skuffelse er måske på nogen måde Norge, men måske har de bare ikke mere niveau, men det er klart, at de spiller en nedrykningskamp. Du kan også gå ned i bunden og sige, også en skuffelse, Sydkorea bliver den dårligste nedrykker nogensinde, og viser så lavt niveau, næsten lukker 50 mål ind og kun scorer 4 i 7 kampe. De var altså ikke gode, det var de ikke, og jeg synes, det var det dårligste hold, jeg har set i A-gruppen. De var så dårlige, man kunne se det synligt, altså på fejlene, de lavede tingene, de beslutninger, de tog. Det var faktisk lidt overraskende over, at holdet, der spillede OL for 3 måneder siden, kunne have så sløjt et bundniveau. Tyskland måske også lidt, men altså, igen, de har hjemmebane sidste år, de har vundet OL-sølv, de spillere har været igennem rigtig, rigtig meget, det skal man også have forståelse for. Så jeg synes, og de bedste hold, jamen, altså, du kan godt sidde og være lidt skuffet over, nogle af dem, de har smidt lidt point og sådan noget, ikke? Og USA var dårlige i en kamp, og kanadierne tabte, så lige pludselig også lidt point. Og men de skal først vurderes fra på torsdag i kvartfinalerne. Så jeg synes, største skuffelse er måske nok Tyskland og Norge, som plejer at byde ind med mere. Og nu skal jeg holde alt for meget på dig mere, og sådan, men et gæt på Danmarks videre færden i det her, og hvor langt det kan nå, og så måske favoritterne til at tage til medaljen? Jeg tror, Danmark løser opgaven mod Letland. Jeg tror på det, jeg holder det. Jeg troede på fra start, og selvom Letland er blevet bedre i løbet af turneringen, så tror jeg på, at Danmark kan løse den her opgave på hjemmebane. Og det er en væsentlig faktor også, at de kan også med et point. Det kan man ikke spille på, men det kan godt blive rigtig, rigtig vigtigt hen i kampen, at Letland skal frem. Og så tror jeg, at Danmark bliver farlig. Det har jeg sagt tidligere. Jeg tror, det bliver farlig for alle i kvartfinalen. Jeg tror, det bliver en tæt kvartfinale. Det er klart, at Danmark vil ikke være favorit til at vinde, men jeg håber, vi får Rusland og måske drille dem lidt, fordi det tror jeg faktisk godt, landsholdet kan. Men lad os nu tage én ting ad gangen. Medaljer. Sverige kommer til at være der. Kanada skal også nok være der. Og måske Rusland. Det kræver, at de kommer forbi Danmark. Ja. Hvad med amerikanerne, som egentlig har gjort en god figur? Jeg tror ikke på amerikanerne. De er ikke lige så gode som kanadierne. Jeg synes ikke, de har samme niveau som nogle af de andre. Finnerne tror jeg også lidt mere på, faktisk. Lad os se, det bliver jo nogle. På dagen kan alt ske, men jeg synes, der er mere kvalitet i det kanadiske hold end det amerikanske, selvom USA jo faktisk slog Kanada i den indledende pulje. Men jeg har set alle deres kampe her, kommenteret dem alle sammen, og har bare en fornemmelse af, at kanadierne har lidt mere niveau. Mangler en målmand, men hvis de kan komme nogenlunde igennem, så mener jeg, at de har et bedre hold. Jamen, tusind tak for indblikket og de vise ord. Tak skal du have. Det var så lidt.